Hej, mit navn er Christian. I denne video vil jeg vise, hvordan man anmelder en jordflytning, hvor man har dokumentation for, at forureningsgraden er enten ren jord eller let forurenet jord. Efter at være logget på Flyt Jord, klikker man her på Anmeld jordflytning i den øverste bjælke. Man starter med at indtaste minimum 4 bogstaver i vejnavnet. Vinrarsvej 79. Ejendommen vælges ved at klikke på den. Opslag i Danmarks Miljøportal viser, at denne ejendom både er kortlagt på vidensniveau 2 og områdeklassificeret. Jordflytning på ejendommen er derfor anmeldepligtig. Du kan indtegne det delområde, som jordflytningen skal ske fra, på denne måde. Herefter foretages der et nyt opslag i Danmarks Miljøportal, som viser, at dette areal er ved 1 kortlagt, og jordflytningen derfor er anmeldepligtig. Yderligere info om denne funktionalitet finder du her. Gå til fane 2, hvor oplysninger om overskudsjorden skal noteres. I Flyt Jord har du adgang til alle tidligere uploadede dokumenter på ejendommen. Du kan således være heldig at finde en historisk redegørelse fra et tidligere projekt. Her ser du, hvilken forureningskategori jorden automatisk er blevet tildelt på baggrund af oplysningerne i Danmarks Miljøportal. Da den valgte ejendom er ved 2 kortlagt, er overskudsjorden i udgangspunktet kraftigt forurenet, indtil analyser viser noget andet. På Sjælland er forureningsgraderne her angivet som klasse 1-4 visse steder. Skulle det senere vise sig, at der bliver behov for at flytte mere rent jord, skal du blot revidere den godkendte anmeldelse og genfremsende den til kommunen. Denne funktionalitet demonstrerer jeg i en anden instruktionsvideo. På fane 3 skal du angive jordmodtagere og transportører. Flyt Jord opbygges således, at du kun ser de modtageanlæg, der er relevante for dig. Her kan du således se de anlæg, der kan modtage rent jord, som indeholder affald. Hvis du vil flytte jorden til et anlæg, der ikke er på listen, skal du kontakte kommunen og få det oprettet. Du kan sortere i listen ved at klikke på overskrifterne. Afstanden her er angivet som kilometer fugleflugt. Jeg vælger, at jorden skal flyttes til Norecos anlæg på Aarhus Havn ved at klikke på det. Hvis du gerne vil se deres miljøgodkendelse, kan du hente den her. Transportøren vælges på samme måde. Her kan du også sortere i oversigten ved at klikke på overskrifterne. Jeg vælger Johannes Sørensen og Sønner i Aarhus. Klik. Og de er valgt. På den sidste fane 4 har du mulighed for at skrive bemærkninger til kommunen og til jordmodtager. Bemærkninger til projektet noteres under fane 2 og er her medtaget for at skabe overblik. Felternes sagsnummer og alarm kan kun anvendes, når du har valgt et jordmodtageranlæg, der også anvender Flyt Jord. Så vil man kunne få sit eget sagsnummer på fakturaen og få fremsendt en mail, når f.eks. 50% af jordmængden er leveret. PT er det kun jordmodtageranlæggene på Aarhus Havn, hvor disse funktioner kan anvendes. Hvis du ønsker, at f.eks. entreprenøren også skal modtage en mail, når anmeldelsen godkendes, den afsluttes eller der sker andre ændringer i sagen, skal du notere vedkommendes navn og e-mail her. For at det kan virke, er det et krav, at han er oprettet som bruger i Flyt Jord. Til sidst vil jeg introducere funktionerne her øverst på siden. Med Gem har du mulighed for at gemme en klade af anmeldelsen,
for så at kunne arbejde videre med den senere. Med Send til rådgiver kan du give en anden person adgang til din anmeldelse, således at vedkommende kan vedhæfte dokumentation, vælge jordmodtager og fremsende anmeldelsen. Den godkendte anmeldelse sendes herefter direkte til dig. Nu er det bare tilbage at indsende anmeldelsen til kommunen. Jeg håber, du bliver glad for at anvende Flyt Jord.